er det årets klassikerdag. Og i år har man valgt at fokusere på det af Inger Christensen. Men hvorfor det? Og hvorfor er det en vigtig bog? Der er sindssygt meget, man kunne sige om den her bog. Dels er den politisk, sådan også eksperimenterende. Men helt centralt tegner den et billede af de moderne samfund, som nogen, hvor menneskene er fremmedgjorte og angste. Og hvad er det for en psykologisk tilstand at være i? Det er blandt andet det, som Inger Christensen spørger om med sin bog, Det. Som alt Inger Christensens litteratur handler det om sproget. Måske er det vigtigste at sige om bogen, at den er bygget på et helt bestemt paradoks eller problem. For på den ene side er sproget et værktøj, vi bruger til at navngive ting og sætte verden i system. Men det sætter også nogle grænser for, hvordan vi kan forstå de her ting. Man kan måske se det som en handel. Sproget giver os ikke bare adgang til verden. Det skaber rammerne for vores verden og bestemmer, hvordan vi kan forstå den. Det er blandt andet også derfor, at bogen arbejder med de her forskellige sprogmodi eller måder, sproget kan være på. Det kan fx være fortællende. Det kunne være lyrisk besyngende, det kunne være retorisk eller teknisk, men det er også i høj grad noget, der hedder konkretistisk. Og det er sådan en bestemt tilgang til at skrive, hvor man forstår teksten som sådan noget materiale, altså bogstaverne og sætningernes form er simpelthen grafisk materiale, som man kan flytte rundt på. Og det interagerer så med den betydning, som ordene har. Det skal vi se på lidt senere. Men hendes bøger er altså ligesom verden, kan man sige, et system med mulighed for små variationer indeni. Bogen har tre hoveddele. Prologos, logos og epilogos. Prologos er en slags skabelsesberetning. Teksten efterligner simpelthen en verden, der bliver til. Fra de første sætninger, der tumler rundt mellem hinanden som molekyler, begynder afsnittene at spalte sig som celledelinger, indtil der pludselig dukker mennesker op i teksten. Individer, der lever og dør. Efter prologos kommer hovedkapitlet logos. De tekster, vi støder på her, er helt anderledes korte og handler om, hvordan verden ligesom virker kunstig i den moderne tid. Mennesket er ensomt og fremmedgjort og bange, og ikke mindst er det regeret af nogen rimelig nederen og generelt usympatiske politikere. Det er ikke så trist, som det lyder, fordi samtidig har vi jo drømmen om det modsatte. Om at være forbundet med hinanden, om at finde mening i tilværelsen, og ikke mindst om at vælte de her nederdrægtige tyranner. Og samtidig er de her tekster jo, you guessed it, inddelt i et særligt system. Der er tre dele. Scenen, handlingen og teksten. Og de tre dele udgøres så af 8 tekstgrupper med 8 korte tekster i hver. Teksterne er som regel helt korte og svarer gerne på hinanden på forskellige måder. De her tekster er inddelt i nogle særlige grupper. Symmetrier. Transitiviteter, kontinuiteter, konneksiteter, variabiliteter, ekstensioner, integriteter og universaliteter. De her grupper går igen i hver af Logos tre dele, og navnene på dem er hentet fra den danske sprogforsker Viggo Brøndahl. Hvad er så pointen med de her små genreinddelinger? Jo, bogen handler om, hvordan vi forsøger at skabe forbindelse til hinanden og til verden. Og de her begreber er jo forskellige inddelinger af præpositioner, det vil sige de her forholdsord, som vi bruger til at beskrive, hvor noget eller nogen er i forhold til noget andet. Altså med eller mod eller i eller udenfor eller til eller fra. Ved sidste kapitel, Epilogos, begynder teksten at zoome ind igen. Efter vi i Logos har fået syner, myter og en tur på psykiatrisk institution, er det her sidste afsnit en mere intim undersøgelse af angsten som følelsesmæssigt vilkår. Vores sårbarhed er noget af det, der forbinder os til hinanden. Der er forskellige måder at læse den her bog på.
dels kan man bladre i den sådan lidt bibelagtigt på måfå, det gør jeg selv nogle gange, og så kan man slå ned et eller andet sted, og så står der bare en eller anden linje, der er sådan helt knockout-agtigt fed. Men man kan selvfølgelig også gå på opdagelse i alle de her systemer, og jeg tror, at det er en bog, man aldrig helt bliver færdig med at hive mening ud af. Og det er også derfor, at Inger Christensen, da hun dør for 10 år siden, ligesom instantly bliver sådan en poesi-helgen i dansk litteratur. Det er en bog, som helt klart kan virke langhåret med al sin systematik og alle sine referencer til filosofi og alt muligt. Men hvis man går i gang med at bladre i den og læse i den, så lover jeg, at man vil snuble over passager, der både er morsomme, rørende, og ikke mindst er til rammer en eller anden problematik lige smasken.